Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia episode 18, tror jeg vi er ved. Vi er noget meget langt med de her episodetal her. Og jeg har et kæmpe projekt for til i dag. I drømmer ikke om at høre det, eller jo det gør I måske nok. Fordi at lige foran mig, der er sket noget ting. Eller der er sket nogle ting siden sidste episode, og måske bliver I skuffet, måske gør I ikke, men nu ser I det. Kan I se noget forandring? Det kan I nok. Det burde I i hvert fald kunne, hvis I har fulgt med. Lad os lige prøve at hoppe derned. Der er nemlig sket en hel masse her omkring. I kan se, vores kofarm den er væk, vores mine den er væk. Noget af stien, den er lige blevet rykket væk, og det her hus, hvor opgang og nedgang til vores farmrum og vores underjordiske kisterum, det er væk. Det hele er væk. Der er blevet udryddet noget her, der er sådan, at der er blevet mere fladt her. Hvorfor kan det her måtte være, at jeg har gjort det? Jo, ser I. Jeg vil gerne lave noget overkill, altså noget helt sindssygt, noget fænomenalt, hvis man kan kalde det. Et kæmpe et eller andet, der skal stå her og repræsentere min nedgang til det her kommende kisterum og min farm og sådan noget. Så vi skal have et eller andet kæmpe stort, som går helt op til skyerne. Et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Eller jo, det gør jeg faktisk, fordi jeg har kigget lidt på nogle billeder af Minecraft-bygninger. Og jeg er faktisk kommet frem til en rigtig, hvad kan man sige, en overkill tårn-agtigt noget, en overkill bygning, som virkelig er stort. Det kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid at bygge det, men det er noget, som jeg vil give mig i kast med. Og selve tårnet, det skal ikke rigtig bruges til noget, det er egentlig kun lige for at repræsentere op- og nedgangene. Så det her, det bliver sådan hovedpunktet af det hele, og så kommer der en kæmpe bygning. Jeg kunne godt overveje at lave et udkigspost derop, sådan så man kan gå derop og sådan noget. Det tror jeg nemlig at gøre, sådan så det ikke er til sådan helt nytteløst at lave det. Men det er i hvert fald, hvad der kommer til at stå her, forhåbentlig i slutningen af den her episode. Det kunne være så sindssygt. I kan nok se, at der er sat nogle kister op herovre. Det her, det er egentlig bare ting, items fra de ting, som jeg har reddet ned, så de ligger herinde. De her kister, de er tomme, undtagen den her, der ligger noget iron i, I kan se en masse iron faktisk. Og det er noget, vi skal have brugt til bygningen, så der bliver brugt noget iron. I kan nok se nogle stone brick slabs her, og heroppe, der er altså bare fyldt med stone bricks. Så det bliver bygget af stone brick, stone brick og iron. Jeg vil godt overveje at lægge noget andet i det. Men indtil videre har jeg tænkt mig Stonebrick og Iron og så nogle detaljer med selve bygningen og sådan noget. Så det var egentlig planen. Den her bygning, den kommer dog ikke til at blive bygget i videoen. Eller hvad man kan sige. Men jeg kommer ikke til at optage, at jeg bygger den. Jeg kommer til at optage, før jeg bygger den og efter jeg bygger den. Fordi mens jeg er i gang med at bygge den her, der har jeg tænkt mig at livestreame det. Så jeg livestreamer nok her. På det tidspunkt, hvor den her er optaget, det vil sige fredag aften, der livestreamer jeg nok. Hvor jeg bygger det her kæmpe tårn. Så det er i hvert fald planen. Når I ser den her video, så er livestreamen slut. Og selvfølgelig så er bygningen forhåbentlig bygget færdigt. Men jeg håber stadigvæk, at nu taler jeg, som om jeg er i fremtiden. Jeg håber, at der var mange af jer, som ser den her video, som også så med på livestreamet. Det var super hyggeligt, ja, på livestreamen. Det var super hyggeligt at livestreame for jer. Det var rigtig, rigtig fedt, der kom så mange ind og så med og sådan. Så ja. Nej, men nu taler jeg, som om jeg er i fremtiden. Men i hvert fald, det er i hvert fald, hvad der kommer til at stå her. Forhåbentlig efter den her episode er færdig. Og så som løftet. Okay, fint nok. Okay. Jeg vil ikke snakke mere. Jeg har ikke mere at sige. Så jeg tror, at jeg skal til at fyre op for en livestream. Der er nu gået en dag, siden jeg livestreamede. Det er morgen efter, jeg snakker nu. Der
efter, så er der ikke gået sådan en hel dag, men det er i hvert fald dagen efter. Og vi er nået rigtig, rigtig langt på det livestream med bygningen. Den er lige foran mig. Jeg vender mig om. Badum, sådan her ser den ud. Den skal nok være 2 til 3 gange højere end det her. Så, altså lige nu så har vi lavet 2 lag med glas. Den skal nok være sådan 2 lag højere, så ja, og så kommer der også et tag på. Så det er sådan planen, at vi skal have bygget det. Jeg har fået sat noget jord her i siden, og der skal være blomster opad. De der blomster, der er 2 høje, og det samme skal der være nedenunder hele vejen rundt. Sådan så det bliver rigtig fint. Og ja, så skal vi også have lavet en eller anden måde, sådan så man kan komme derned på en fancy måde. Og så skal vi have lavet en vej hele vejen op til toppen. Lige nu, så skal vi lige prøve at komme derop, hvis vi kan. Der. Ja, det tror jeg. Det ved jeg meget godt. Så jeg vil lige hurtigt bygge lidt videre på det her, og så vender jeg tilbage, når jeg har fundet en ny update, som jeg kan snakke om. Lad os lige prøve at hoppe herop. Vi har ikke featherforning på, så det er lidt farligt det her. Men ja, lad os nu håbe, at vi overlever. Jeg er ikke død en eneste gang endnu på det her projekt her. Så ja, jeg regner ikke med at dø heller. Steppet nu, det er simpelthen, at der er kommet en lige der. Efter det der, så skal der være glas, så vi skal have lavet et lag med glas nu. Og det kommer faktisk 2 gange efter den her. Så det vil sige, der kommer sådan her. Men den måde, jeg bygger det på, det har jeg ikke tænkt mig at vise på cam. Det så dem, som så med på livestreamen i går, de så det. Så ja, jeg har ikke tænkt mig at vise, hvordan jeg bygger det på cam. Så jeg tror bare, at jeg klipper her, og så vender jeg tilbage, og jeg har fået lavet en lille smule mere. Ja, vi ses lige om lidt. Siden sidste cut er jeg nået rigtig, rigtig langt med den her bygning faktisk. Der er kommet totalt nye lag på. I kan se, at vi er kommet rigtig, rigtig højt op i luften. Og jeg har fået lavet sådan en lille tag-agtigt noget. Jeg tænkte, at der skal være en lille smule mere ovenpå her. Men det her, det bliver altså taget, hvor man kan løbe rundt heroppe. Der skal være en opgang heroppe med en minecart elevator, tror jeg nok. Og så minecart elevator op her også og sådan noget. Tror jeg. Fordi der er glas her, så jeg vil ikke lave sådan en trapper op. Eller måske vil jeg. Det ved jeg ikke. men det er i hvert fald planen. Skal vi lige prøve at hoppe ned, sådan så I kan se det. Vi skal alligevel ned lige og hente nogle minecarts, hvis det vi skal. Det ligner sådan en kinetisk tempelagtig noget, hvis man ser bort fra farverne og sådan noget. Synes jeg selv i hvert fald med de her, der stikker ud. Men ja, og jeg kan meget godt lide de her kupler deroppe på toppen, som lyser op. Så ja, det er sådan, det kommer til at se ud. Jeg ved ikke, om det der helt oppe på toppen, det skal være lidt højere, fordi man lægger ikke rigtig mærke til det. Og det var egentlig lidt meningen på en måde, tror jeg. Det ved jeg ikke, om det her, det ser godt ud. Men i hvert fald, det er noget, jeg arbejder videre på, og så må vi se. Der skal også blive sat nogle blomster op her. Vi skal have noget lys indenfor. Vi skal have en vej op. Og så skal vi egentlig have lavet sådan et lille et eller andet her, sådan så at man kan komme ned. Der ligger noget string her. Haps. Så skal vi gøre det her pænt også. Så det er sådan, det er planen. Skal vi lige få skaffet nogle blomster egentlig. Og så også en anden ting. Der er kommet 2 nye medlemmer her på serveren. Det er blevet offentliggjort på min livestream, og der sad 20 og så med. Og jeg ved ikke, efter de var ikke så glade for, altså de andre catchupader, de var ikke så glade for, at jeg sagde det. Hvad hedder det, men der var en, eller der var nogle stykker, som fandt ud af, hvad det var, der var sket på livestreamen, fordi der måtte jeg nemlig ikke sige det til at starte med. Så jeg havde slået min chat fra, fordi at de joinede jo, de 2 medlemmer. Jeg havde slået min chat fra, så når de joinede på livestreamen, så kunne ingen se det. Og ja, det endte så med, der er jo nogen af jer seere, der har Cassiopeias IP, fordi den er rimelig nem at gennemskue. Men der er nogen af jer, der har IP'en, og ja, så kunne I så gå ind og se, hvem det var, der var kommet online. Eftersom der er mange af jer, der ved det nu, og jeg så offentliggjorde det på livestreamen også, hvilket jeg fik lov til, så tror jeg ikke, at der er noget problem i, at jeg siger det. De 2 nye medlemmer er Emil Trier og Mikkel Trier.
Yes, Trier Gaming er joined Cassiopeia. Til jer, der ikke kender Trier Gaming, gå ind og tjek dem ud på YouTube. De er nogle flinke drenge, begge to. De har sådan en kanal, hvor de har en kanal sammen. Så det er sådan to brødre, der laver en kanal. Så det er jo et super nice koncept. Væk med dig. Så ja, gå ind og tjek dem ud. De er nogle flinke gutter, og de er nye på Cassiopeia. Det var en lille ting, jeg gerne lige ville sige, inden vi går videre. Så ja, jeg håber, at I vil byde dem velkommen. Jeg håber på at se nogle videoer fra jeres side af, drenge, hvis I ser den her video. Det glæder jeg mig til. Så ja, men skal vi blive færdige med det her, sådan så at vi kan blive færdige med episoden, og vi kan kalde det en dag på Cassiopeia? Det kan vi faktisk ikke, fordi jeg har brugt flere dage på at lave det her. Men det er lige meget. Alle sammen, piger og drenge, mænd og kvinder, heste og får og geder. Ja, den her halløjsa, den er færdig, bortset fra det her øverste noget. Så det vil sige, at ja, vi har fået lavet elevator. Vi har fået lavet faktisk alt nedenunder. Lad os prøve at gå derned. Jeg har lavet en elevator her. Nu går vi ned uden at kigge så meget. Så vi kigger ind i væggen, mens vi kommer langsomt herned. I kan se, vi har sat blomster op. Det viser jeg egentlig lige hurtigt først, fordi der er nemlig noget spændende. Men der er i hvert fald sat blomster op sådan her, som I kan se. Og det går hele vejen rundt. Nu må I ikke se for meget indenfor. Men der er i hvert fald blomster hele vejen ud til kanten der. Og det der, det går hele vejen rundt. Så det er jo fedt nok. Men indenfor, lad os tage et kig. Da-dam! Ja, jeg har fået sat nogle lamper op sådan her. Jeg synes egentlig, det ser meget fedt ud. Og så har jeg fået sat to arbejdsstands op her med noget glowstone i gulvet. Jeg ville gerne have lavet en trone-agtig, men det er måske lidt for overkill-agtig noget. Plus at jeg egentlig ikke har brug for en trone. Og jeg synes egentlig, det her det ser bedre ud, fordi en trone, der er to bred, det vil måske ikke se så godt ud. Men ja, vi har fået sat nogle armorstands op. Der er i hvert fald altid plads til, at vi kan lave noget andet, hvis det er. Så har vi de her lamper her. I siderne her, der har vi sådan, så vi kan komme op. Det ser sådan her ud, som I kan se. Og vi har også sådan, så vi kan komme ned. Opvejen, den demonstrerede vi lige før. Ned, så kommer man herned til det her rum her, hvor man kommer ned til mit kisterum. Så yes. Og Mikkel Trier. Ja. Ja, to sæk. Vi skal lige holde jer op og putte det sove. Så kan vi lige hurtigt teste elevatoren her. Så hvis vi skal op og sove, så tager vi bare elevatoren op. Og den bugger lidt. Man må lige hoppe en gang imellem. Det får det meste, når jeg streamer eller optager. Men ja, så er vi simpelthen oppe. Det er super nice. Vi løber op og sover i vores bløde seng. Og så må vi se, om de to også sover. Det gør de. Og Jens sover også. Okay. Så ja, det er sådan, det er. Det her halløjse her. Jeg synes, det er super nice. Jeg kan virkelig godt lide det. Og ja. Jeg glæder mig til at blive færdig med det oppe i toppen. Så skal vi ikke lige gå derop? Sådan der. Så er vi allerede oppe i toppen. Eller oppe på toppen. Så hurtigt går det. Så ja, det er nice. Og skal vi ikke se, om vi ikke kan få bygget det her færdigt? Det synes jeg, vi skal. Så, alle sammen. Den her, den er officielt fuldstændig færdigt. Ja, I hørte rigtigt. Jeg har fået lavet det aller sidste på den. Det hele er done. Og jeg skal nu vise det til jer. Så det vi gør, det er først så viser jeg det lige hurtigt, hvor jeg løber rundt. Og bagefter, så tænker jeg, at vi tager, hvor vi får nogle cinematic shots af nogle forskellige steder. Hvilket jeg synes kunne være ret nice. Så det er simpelthen planen. Lige nu, så går vi ind her. Der er nogle døre. Jeg har fået lavet noget fancy parkour her, hvor man skal hoppe op på det her, og så videre op. Hvilket jeg egentlig meget godt kan lide. Det er egentlig bare toppen. Der er noget lys. Ikke det vildeste lys. Ikke det, der ser mest fancy ud, ligesom det her agtigt, men der er noget lys. Og så kommer man egentlig bare ned igen. Og ned. Og så ud af døren. Bum. Og så er man herude igen.
Og ja, så er der egentlig ikke så meget, man kan løbe rundt her og kigge ud over. Det ser smukt ud, det hele. Yes, yes. Der er rigtig langt ned. Og når man så gerne vil ned, så går man bare ned ad den her minecart elevator. Hele vejen ned til bunden. Og der er noget lys i siderne. Der er noget, der er nogle, de her armor stands, hedder de. Så er der egentlig en minecart, så man kan komme videre ned. Hernede, så kan man lige bare hoppe videre ned til testroomet og ned til farmene, som også er her. Og for at komme op igen, så skal man tage den her elevator hele vejen op til toppen. Hvor man så kommer herop, og så man kan tage den her ud igen. Så det er egentlig den bygning, vi har fået lavet i denne episode. Der kommer lige nogle cinematic shots, og efter det, så regner jeg med at afslutte den her episode. Så her kommer de. Det var simpelthen den episode. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så håber jeg egentlig bare, at I vil se med næste gang. Jeg har virkelig lagt meget arbejde i den her. Der har både været livestreams, der har været bygge offline, eller ikke offline, fordi jeg er stadig inde på serveren, men i hvert fald bygge off cam. Og jeg har virkelig lagt meget arbejde i den, så vil jeg blive utrolig glad, hvis I gad at gå ned og smide et like. Det beviser, at I godt kunne lide den. Og at mit arbejde, det var tiden værd. Så det vil gøre mig glad, ja. Hvilket det selvfølgelig altid vil gøre. Men ja, nok snak. Jeg må hellere afrunde ved at sige tusind tak, fordi at I alle sammen, I har set med. Kan have det godt, til vi ses igen. Hej hej.